Det, jeg har fået ud af akutmodulet, det er, at jeg oplever en større sikkerhed i den kommunikation, jeg har med lægerne. Det er mere konkret og systematiseret, det jeg siger, så de ved helt præcis, hvad vi snakker om, fordi de bruger selv de samme begreber. Jamen, baggrunden bag det hele, det har været, at vi skal have de her akutteams, og vi har så i Tønder Kommune kigget på, at i forhold til vores geografi, var det måske ikke den bedste løsning, fordi at, der var mange lange afstande. Og i stedet for at have akutteams, så har vi sagt, at vi vil have en akut funktion. Det er tit, vi bliver kaldt akut ud, hvor vi bruger de her triageringsredskaber, vi har fået under akutmodulet. Så vi kan hurtigt få et overblik og finde ud af, hvem skal vi have fat i? Er det overhovedet nødvendigt at få fat i lægerne, eller kan vi selv klare det her? I Tønder Kommune er det sådan, at det er alle sygeplejersker, der får mulighed for at komme på det her modul. Og det betyder, at den her pleje, den kan foregå døgnet rundt. Og den sikkerhed, den får vi alle sammen. Så borgerne bliver jo egentlig, plejen bliver løftet på den måde i kvaliteten, ikke også? I og med, at man har den fælles viden, så har man også en fælles forståelse for, hvad er det, hvad for en retning vi skal gå i. Hvor er det, vi skal hen? Hvordan hjælper vi borgeren bedst?